Hvordan er det? Det er jo et hul i jorden, hvor de har sat et bræt ovenpå, altså. Og brættet har sådan nogle brune pletter på, lavet som om der er en, der overskidt det. Må jeg komme ind? Må jeg kigge? Er det ulækkert? Nej. Jeg kan slet ikke. Jeg kommer til at lave 4 lags toiletpapir ovenpå hinanden, når jeg skal sidde på det bræt, fordi man nummi skal ikke røre det der. Hvad fuck? Jeg har lige tisset ned i en pose, tror jeg. Ej, hvor det fuck. Og vi skal... det værste er, ikke? Ej, jeg kan det ikke når mere. Når du har skidt ned i posen, så skal du fylde sådan noget jord i, ikke? Sådan, så det ikke... Altså, nej. Jeg tror lige... Prøv lige at se brættet også. Altså, jeg kan ikke skide her, det kan ikke være så godt.